Og det skete i de dage, at kejser Augustus holdte folketælling for hele verden. Alle tog hen til hver sin by for at lade sig indskrive til folketællingen. Lige så gjorde Josef og Maria fra byen Nazirat til Galilea i Judæa, til Davids by. Han var nemlig af Davids by og slægt. Hans forlovede Maria ventede barn, og under turen til Judæa kom tiden, da hun skulle føde. Og hun lagde ham i en krybbe, for der var ikke mere plads på herberget. Der er großes Berliner nur. Ja. Du holder der. Se, der großes, ja. Ja. Frygt ej, se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren, og dette er tegnet I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og da englen havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen, sagde hyrderne til hinanden: Let's get into der Bethlehem und sehen, dass es geht, was das Herr has verkündet os. Skyndte sig til Bethlehem og fandt Maria sammen med barnet, som lå i krybben. Da de havde set det, fortalte de, hvad der var blevet sagt til dem om dette barn, og alle, der hørte det, undrede sig over, hvad hyrderne fortalte dem. Men Maria gemte alle disse ord i sit hjerte og grundede over dem. Sieg! Hej! Hej! Se, das ist das Jesusbarn. Hyrderne gav Jesusbarnet guld, røgelse og myrraskær. Ja, meinen Sohn, hast du das Dachs, so du kann gehen, Herr like me. Ja, mein Sohn. Hier haben du der rote Mikrofon, so du mal Musik kann hören. Ja. Und sieh her, mein Sohn. Der neue Marktcomputer, ja, ist sehr gut. Ja. Så vendte hyrderne tilbage og priste og lovede Gud for alt, hvad de havde hørt og set, sådan som det var blevet sagt til dem. Frygt ej, og se, jeg forkynder jer en stor glæde. Og da englen havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen, sagde hyrderne til hinanden: Let's get into der Berlin und